Så er vi endelig ved at have vundet kampen over corona. Nu skal vi til at vinde kampen for at få vores medlemmer tilbage i foreningerne. Mange har blødt i denne tid. Nogle har været innovative og fået nye medlemmer. Skal I også være innovative, så brug Sporty Friends, som vil hjælpe jer til at automatisere jeres klub, gør det nemmere for at få nye medlemmer ind, lære hvad jeres medlemmer gerne vil have, og dermed gør det sjovere at være i jeres forening, både for de frivillige og for alle de mange, der elsker at komme i jeres klub. Så tag fat i os. Gå ind på sportyfriends.dk eller skriv til os her. Så finder vi jer hurtigt i gang og får jer vist alle de gode muligheder, I har her for at vækste jeres klub og have det meget sjovere sammen.